Vi er de værste musik i verden. Der er ikke nogen, der er værre end os. Og det ved du. Vi har været det værste musik siden 2009. Det er ligesom, vi ikke har gået i bad siden 2009. Giggity, giggity, giggity. Yeah! Woo! Olli synes, det er kopik. Men når fuck dropper det her beat. Det beat, det tager for evigt. Ja, rigtig nok. Jeg har en bombe i tasken. Kokain i min sko, bombe i tasken, og Glocks i min socks, og piger under 15 i min kælder. Jeg elsker piger under 15 i min kælder. Gå over til legepladsen, if you know, you know. Jeg stjæler alle mine børn fra legepladsen over i Erlinge. 1, 2, 3, 4, 5 børn ind i min kælder. Ja, men der løg jeg faktisk. Jeg har faktisk 30 børn ind i min kælder, og jeg har 2 forskellige kælder. Ja, jeg sælger børn over til Willy. Ja, jeg exposer Willy. Exposer ham. Ja. Han har 10 børn i kælderen. Ja. Nej, det er 44. 44. Jeg melder ham til politiet. Og stjæler hans penge. Det gik en to, kommer stikker nu. Spørg ikke hvorfor. Jeg ved også en hemmelighed. Så siger jeg, de går ind i snusrummet. Hvad laver de? Det ved jeg ikke. Men når jeg åbner døren, så stod jeg gangbanget. Det så jeg også i går. Og i forgårs. Det er sådan en lyd, når jeg gik ind i legepladsen. Ja, jeg gik ind i sandkassen. Ved du, hvad der skete? Det kan du kun tænke på. Du har ikke set, hvad jeg har set. Når jeg gik ind i snuserummet, for at lægge mig ned, så så jeg dem gangbang. Ja, gangbanging. Det kan jeg ikke lide. Men det kan Olli godt lide med mænd. Men virkelig hvad? Jeg så dem gangbang inde på toilettet også. Det var også rent nok. Ja. Kokain i min sko, bombe i tasken, og Glocks i min socks, og piger under 15 i min kælder. Jeg elsker piger under 15 i min kælder. Store mennesker i min seng. Store sorte mænd i min seng. Og de er altid olie op, og de er klar. Ja. Jeg så dem bolle i min sandkassen, min jeg. Jeg har lige set noget, som jeg aldrig nogensinde set før.